velkommen til Fantastisk Video Podcast. Ja. Vil du starte? Du har mest. Jeg har mest. Trods alt. Du har start. Ja. David D. Levine og Bella and the Battle of Venus til 90 kroner, som er swashbuckling science fiction nummer 2 i serien Adventures of Arabella Ashley. Sådan. R.S. Belcher, The Queen of Swords til 100 kroner, som er nummer 3 i serien om Golgotha. Vi kører på, vi er i serie mode i dag, ja. The Burning White af Brent Weeks, som er nummer 5 og sidste bind i Lightbringer-serien til 260. Wow, noget der bliver afsluttet. Uh-huh. Noget der bliver afsluttet. Ja, ja, men, nu siger han det, ikke? Men der var måske lige en til op i ham. Dune. Dette 40 år gamle spil. Jeg er nu blevet genudgivet. 450 kroner. Ej, det er flot. Det ser virkelig meget flot. Gamle var noget skød. Vi satte så meget på det nye, betydeligt bedre. Men er det det samme spil, eller er det bare det samme? Der står her, Welcome to the acclaimed 40-year-old board game, which allows you to recreate the incredible world of Frank Herbert's Dune. Så det er baseret på det gamle, og ikke andet. Ikke? Ja. Jeg vil jo godt sige, at der er jo en hel del tendens til for eksempel Arkham Horror og andre, som Fury of Dracula og andre ting, som de har taget op i nyere tid og genlavet, med stor succes, ikke? Så jo. Må ikke de har gjort det samme. Ja, må ikke det også, fordi der er lidt gang i noget Dune TV-serie og ja, der skulle komme en ny film, ikke? Serie? Er det ikke film? Ja, der kommer også Villeneuve's film. Der kommer en ny film. Ja. Ja. Så. Og han kan jo ikke gøre noget forkert, Villeneuve. Så. Savage Wild Adventure Edition. Kan I huske, vi snakkede om sidste gang, den snart kom? Udvidelser. Der kom den. Woohoo! 350 kroner. Det er simpelthen en ny Savage Wild. Jeg må indrømme, jeg ved ikke, hvor meget forskel der er fra den gamle. Jeg hørte, at en havde ude og læst på nettet, at der ikke var de store forskelle, men det er jo i hvert fald en ny, lækker bog. Og sted, man kan tune ind, hvis man ikke allerede er på. Ja. Så kommer Lost Omens Character Guide til Pathfinder. Hvis nu du godt vil have flere heritages og flere feats, og hold fast, tre brand new ancestors, som jo er det, det hedder i Pathfinder 2, fordi det ikke må hedde race længere. Oh. Så tre nye racer. 315. Og det må jeg ikke sige. Det kan godt være, at de ikke må sige det, men du må sige, hvad du vil. Det er Tyranny of Dragons til 450, som er, indeholder de to, der var... Nu kan jeg selvfølgelig ikke huske Court of et eller andet, og Tiamat eller et eller andet. Der var sådan to drage-eventyr. Man kan stadigvæk få dem løst, ikke også? Jo, men det er en virkelig flot udgivelse. Det ville være rigtig fint, hvis de lige skrev. Her, Tyranny of Dragons og Court of the Dragon Queen. Det var det, de hed. Ja. Virkelig flot. Sindssygt flot billede. Ja, det er virkelig. Det. 450. Og så hvis man ikke har dem i forvejen, så kan man så købe dem i en ny lækker samlet. Ja. Hvis man stadig tænker, at man vil gerne prøve den første, for at se, hvad man synes om den, så kan man også det, den har vi jo stadig løst. Sådan. Jeg løb tør. Værsgo. Ja, så er det mig. Så er det mig. Der er kommet en ny dansk original science fiction tegneserie, skrevet af Dennis Gade Kofod og tegnet af Emil Friis Ernst. Og det er noget fremtid. Og der er alt der gået galt, der har været krig, der har været klimaforandringer, og efter sigende så ser Amager meget anderledes ud, og København gør også. Og så er det farverigt. Og så er det meget, meget farverigt, og der er gang i den, og der bliver skudt, og der er monstre, og det er ikke så tit, vi får dansk sådan episk science fiction tegneserie, så 268 kroner for en ny dansk tegneserie, det er da bare bum. Og skal vi lige starte med at sige, at den er faktisk ikke udkommet, den udkommer først torsdag, mener jeg. Ja, så, men når den udkommer, så er vi klar. Ja. Så vil vi også sige, at nu er X-Men, den sådan, serien X-Men starter nu. Der har været de her små miniserier. Der er faktisk en hel del af vores kunder, der godt har opdaget, for jeg har ikke lavet andet end at skrive folk op til X-Men de sidste måneder. X-Men eller de nye spin-offs for Dora ja, X-Men. Der er virkelig gang i X-Men. Men nummer et er her, og vi har rent faktisk... endnu i hvert fald blade, så man kan komme ind fra gaden også og købe et. Så jeg synes da helt klart, at man skal tune ind nu, hvor X-Men bliver genoplivet. Tegner i hvert fald til at være hot. Ja. Ja, hvad er det, Marvel Morten mener, det er hans barndom igen? Ja, eller hvordan var det? Han er helt oppe at ringe. Så det er højere ligesom... recommendation kan man ikke få. Nej, præcis. Og den koster 45 kroner. Så fortsætter Ahoy Comics, som vi har snakket om før, med at komme med deres samlinger, altså deres trades, og det her, det er Planet of the Nerds. Og ja, det er så awesome, som det lyder. Vi er selvfølgelig i 80'erne, og vi følger nogle high school jocks, altså man kan se, det er jo skurkene nærmest,
som ved et uheld bliver frosset ned af sådan noget cryogenics experimental device, og så bliver de så vækket op i nutiden. Og alle elsker lige pludselig superhelte, og alt det, de troede, der var sejt, det er jo ikke sejt mere, og alt det, de havde dengang, det er blevet fedt. Altså nu er det fedt at være nørd. Så de transporterede tre af dem, der ligesom tævede nørderne i 80'erne. Det forstår jeg overhovedet ikke. Jeg synes, at alle de ting, der var seje i 80'erne, er stadigvæk seje. Men det var i 80'erne i USA, der var det ikke sejt at være nørd. Ej, og på den måde mener du. Ja, så jeg mener, det jeg mener er, at de tager de tre, som ligesom tævede alle nørderne, og så vågner de op i dag, og så er det lige pludselig alle nørderne, nå, der er inde. Okay, jeg troede, det var nørderne, der blev fyrt. Nej, jeg skulle lige forstå det. Det er tre af de her... Tre jocks. Ja, præcis. Hvad kalder man en jock på dansk? En bølle? Sportsidiot? Nej, undskyld. Man kalder dem ikke rigtig noget, fordi vi har heldigvis ikke et system herhjemme, hvor de er delt op helt så slemt. Nej. Altså, det kan godt være, at der er nogen, der er mere sportige, og nogen, der er mindre sportige, men folk er ikke delt op helt så grædt, som de er i USA. Jeg synes nogle gange, det er forfærdeligt, når man hører om det der med, at du må ikke sidde med vores bord og sådan noget. Præcis. Jeg tror faktisk heldigvis, der er mindre af i Danmark på den måde. Og så også rigtig flot tegnet. Så altså, igen af høje comics, jeg synes virkelig, de her gang i nogle fede ting. Og nu kan man altså hoppe på Planet of the Nerds på 165. Første nummer er 3, Superman Smashes the Klan. Man har måske hørt om den, man skal næsten have levet under en sten, hvis man ikke har, fordi der kommer en film, der handler om den oprindelige radio-serie, Klan of the Fiery Cross, og der har været bøger, og nu har de altså ligesom retænkt den samme historie, så vi er i 1946, og den her familien Lee har lige flyttet fra Chinatown ind i midten af Metropolis, og så er der altså problemer med racisme og andet, og så må Superman jo gå ind og gøre det, han jo gør, og nej, smadrer de onde. 72 kroner koster den her. Bare for rigtig at forvirre, så har de annonceret det her som et blad. Ja. Altså det, ja. Det er ikke rigtig blad. De skulle tvinges til selv at rydde op og katalogisere ting engang, dem der udgiver sådan nogle ting. Og, ja. Men tre numre bliver den på. Jeg er meget begejstret, også selvom den har et job for mig. Det er godt. Steve Ditko, Marvel Visionaries fortsætter. Det er svært at finde så meget andet at sige, end at hvis man er til Steve Ditko, så er det her en god samling af hans bedste ting. Selvfølgelig ikke alt det gode, han har lavet, men et godt sted at hoppe på også, hvis man gerne. Hvis man godt tænker, hvorfor er det lige Steve Ditko, han var så populær. 215 kroner koster det. Illuminati Ball er historien om, at der kommer sådan nogle invitationer til et maskebal, som bliver holdt af en hemmelig organisation af rige og magtfulde mennesker. Oh, det lyder fedt. Og så har vi ligesom fem kandidater, som kommer. Det er en videnskabsmand, det er en sanger, det er en kok, det er en advokat, og det er en sådan en økonomi-penge. Kom med en whodunit. Ja, men det der er det farlige, det er, at det er The Pig King, som er verden på den her, og han vil, altså, og vedkommende vil rigtig gerne have reddet sin sådan kind. Problemet er bare, at det kræver sacrifices. Så må ikke, der er noget, der så går helt... Så setup i balsalen med... så, og jeg ved ikke, om jeg kan vise så meget, for den er faktisk ret drabelig. Det er altså sådan godt sådan setup, men man tror, man bare skal til en fest, og lige pludselig er der altså nogen, der skal dø. Og det var en dårlig fest, vil jeg må forstå. 270 kroner koster den. Sidst, men ikke mindst, er andet bind af Life and Comics og Basil Wolverton kommet. Brain Bats og Venus. Hvis det ikke er den bedste titel i lang tid. Den er sikkert lige så håndteret var som den anden størrelsesmæssigt. Ja, men til gengæld er det fabelagtigt. Der er masser af fede illustrationer, og der er masser af rigtig, rigtig interessant tekst om Basil Wolverton. Og jeg synes jo, at Fantagraphics fagudgivelser, hvis man kan kalde det sådan, er helt oppe i toppen af tegneserieskriverier. Og den koster 400 kroner, den her virkelig lækre, tykke mobbedreng. Det var, hvad jeg havde. Så mangler vi lige at sige, at for dem, der ikke har lagt mærke til det nu, så holder vi jo altså fantastisk fødselsdag på lørdag. Ja. Så på lørdag den 26. oktober mellem kl. 11 og kl. 15 er I inviteret til at komme ned og få en øl eller vand og en snack eller et eller andet. Og sige hej til os. Ja. Og i anledning af fødselsdagen, så er der dobbelt dragemærker for alt, hvad man køber. Så det vil sige, i stedet for at få et dragemærke på 100 kroner, får du to dragemærker. Kom ned og sige hej. Ja. Og fest med os.